Jeg ved ikke, hvad min arbejdsuge er, vel? Men det er de mest hektiske. Men det er selvfølgelig også kun 2 timer ud af mange. Og jeg ved ikke, hvor meget der skal til i den her kamp. Men det, der skal til, det giver vi. Hvis vi skal give os selv gode argumenter om, at vi skal kunne klare den i den her sæson her, så er det klart, så må vi ikke tabe 2 i dag. Det er ikke nogen kunst at holde med dem, som vinder tit. Det er jo det færdige produkt, vi sender ud på banen nu her om lidt. Det er det, der skal være klar og skal være godt. Og hvis ikke det fungerer, så vil den, der ser på det, synes, at jeg er dårlig som træner. Kom. 41-årige Jesper Sørensen er en af de i alt 12 personer i Danmark, der arbejder som cheftræner i Superligaen. Det er første sæson, han prøver det, efter at han rykkede op fra første division med Silkeborg IF i sin allerførste sæson som cheftræner. Men Silkeborg har fået et rigtig skidt comeback til Superligaen. Holdet ligger allersidst med kun 4 point efter 15 kampe. Om 2 dage møder de så OB, der ligger lige over nedrykningsstregen. Ja, det vil jeg. En kamp, der af de fleste bliver betragtet som absolut sidste chance for overlevelse. Lad os se, det leder først og fremmest. I aftes spillede Silkeborg pokalkamp på udebane mod Randers. Efter forlænget spilletid og 120 hårde minutter tabte de med 1-0. Foruden Jesper Sørensen er Olafur Christiansson, Michael Hansen og Jonas Dahl alle debuterende cheftrænere på højeste danske niveau. De er 4 nye cheftrænere, der alle kæmper for succes i Superligaen. Alle de situationer, der var i den kamp der, så er det ikke den der, vi skal tage på. Det var det så. Her på det lille kontor i kælderen på Silkeborgs træningsanlæg Søholts har trænerteamet base. Og her bliver der diskuteret alt fra holdopstillinger, træningsdoseringer til hvordan man får mest muligt ud af spillertruppen. Nej, det synes jeg ikke, det er sådan noget forleden dag. En moderne Superliga-træner skal nemlig i langt højere grad have fokus rettet mod ledelse. Jeg tror, at de fleste cheftrænere føler, at deres job består af en hel masse andet end det at træne i fodboldhold. Så træner er faktisk ikke det rigtige ord. Det er jo et dynamisk job, som har mange sider. Også mange sider, som man ikke lige ser, hvis man ikke er dybt involveret i det. En Silkeborg-spiller, der er i gang med at få ophævet sin kontrakt, har meldt afbud til træning for sent. En speciel situation, der kræver en speciel håndtering. Jeg går lige op og tager den, Knudsen. Vi bruger tid på at planlægge en masse træning, og der har vi nogle faste regler for, hvornår vi skal vide, hvilke spillere, der er klar til at træne den dag. Så er det lidt noget, man melder afbud en halv time senere. Altså, det er han da sikkert, men der er jo også nogen, der kommer, selvom de har lidt halvsløjt. Der er også forskel på det jo. Jamen så med det der... De skal simpelthen kunne kommunikere med truppen omkring holdet, selvfølgelig med selve truppen, og så skal de kommunikere med ledelse, bestyrelse, fans, medier ikke mindst. Fælles for alle cheftrænere i Superligaen er, at de skal have, eller som minimum være i gang med at tage, den højeste træneruddannelse, den såkaldte pro-licens. Den uddannelse har Jesper Sørensen, men han skal, ligesom sine trænerkollegaer, jævnligt til brush-up-kursus hos fodboldforbundet DBU. Jeg tænker, det handler i hvert fald om at tage det seriøst, at der skal skabes noget tillid i de her faser fra forming til performing. Og det kommer ikke nødvendigvis af sig selv. Det kommer af den måde, du agerer på som leder, og det du prioriterer at skabe spillerne imellem. Her møder trænerne blandt andre sports- og erhvervscoachen Nikolaj Stadager. Han har gennem flere år undervist på pro-licensuddannelsen og brush-up-kurset for at give trænerne andre værktøjer end de fodboldfaglige. En af de vigtigste elementer, det er at kunne lede sig selv, først og fremmest. Og det at vide, hvad man står for så meget, at man kan føre det igennem helt fra det, man siger, over til det, man selv gør. Og i virkeligheden også, at det bygger på det, man er som person. Hvad er forskellen egentlig, der gør forskellen? Fordi trænerrollen er ikke bare at vide, hvad for nogle systemer vi skal spille, og være enormt skarp i det. Og det er de. Det handler i høj grad også om at vide, hvordan behandler jeg mandskabet, hvordan behandler jeg teamet, hvordan leder jeg mig selv, hvordan håndterer jeg det krydspres, der er. Sponsorer ind til mig, fans ind til mig, spillere ind til mig, ledelsen ind til mig, bestyrelsen ind til mig. Men der, hvor den konkurrenceprægede sportsverden skiller sig ud, er på resultaterne. For en Superliga-træner afleverer populært sagt årsregnskab til hver eneste kamp. Hvordan arbejder I med at få skabt tillid? Og tillid, det er jo ikke bare mellem spillerne. Det handler om, når det er sådan, at man har afleveret årsregnskab, uanset hvordan det er gået,
det er at være i stand til at hive det ud af det, man skal hive ud af det, og så i øvrigt få fuld fokus på det næste, det handler om. Fordi bliver man hængende for lang tid hvis det har været en fiasko, og hvis man er under pres, jamen så risikerer man at aldrig nogensinde få det fokus, der skal til for, at man kan vinde det i næste kamp. Jamen det ved jeg jo aldrig, om jeg har fået alle de rigtige ting med og de forkerte ting med, men det er også et spørgsmål om at prioritere. Er der 4-5 ting, jamen hvad er så det vigtigste? Hvad er det, vi er nødt til at sætte ind for her nu? Sådan at vi måske ved at sætte ind der, får elimineret noget af det andet. Og det jeg synes, der peger i den rigtige retning, det var det fællesskab. Det er, at man er så fastholdende, at man er helt sikker på, at spilleren har hørt det, man siger, og forstår det. Og at man så også kan give spilleren det rum, altså den kærlighed, der nu skal til for, at spilleren kan nå det krav. Det kan være specialtræning, det kan være hjælp til det mentale, det kan være alle mulige ting, det kan være ekstra opmærksomhed omkring nogle ting. Og at man så til sidst også er villig til at drage en konsekvens, både hvis det lykkes og hvis det ikke lykkes. En af de største fejl, jeg har gjort her i min trænergerning i Silkeborg, det var, da jeg kom, der startede jeg med at lade Dennis Flinter spille højre bak. Jeg var som ny træner, havde ikke det rigtige billede af, hvor de stærkeste kompetencer i truppen lå, og hvor de fungerede allerbedst. Hvordan kan vi sætte bedst og stærkest op til på lørdag, fordi det er jo en kamp, hvor vi skal sætte et godt aftryk. Og du er ikke bange for at hætte og sådan noget? Der er ikke noget, du er bange for? Det tager jeg med helt ind i det inderste. Det er også inde med mig. Okay, det er godt. Jamen, det er godt. Du er helt, der er ikke noget. Det er godt. Det er godt. Rigtig godt. Ja. Godt, Morten. Hvis du nu gør sådan her, ikke? Hvis du nu gør sådan her, prøv at tage sådan her. Jeg synes jo, det største problem med dem, vi skal bringe ind, hvis det er nogen, som vi ikke tror kan spille 90 minutter. Jeg har heller ikke lagt mig fast på noget. Der er ingen tvivl om, det er vigtigt at stille rigtig hold op. Det gør vi. Det er blevet fredag og dagen før kampen mod OB. Jesper Sørensen ved endnu ikke, hvilke 11 spillere, der skal starte inde. Derfor er dagen i dag ekstra vigtig, og han skal helt tæt på sine spillere for at finde de 11 rigtige. Vi skal se dem her til sidst. De her 4 klip fra vores egen kamp. Det skal vi se til sidst. Og så har vi lidt fra sidst, vi mødte dem. Der havde vi fint fat i dem, og der gjorde vi mange gode ting, og det kan vi godt gense noget af. Emil Larsen går højt op, men deres bagkæde står lavt. Find det samme holdudtryk frem, som vi havde oppe i Randers. For det var fedt at se udefra. Sådan skal vi se ud som hold. Sidste hjemmekamp. Så napper vi den. En af de Superliga-trænere, der har fået det optimale ud af sin spillertrup, er OB-træner Kent Nielsen. Han førte i sidste sæson nordjyderne frem til et overraskende dansk mesterskab med en relativt urutineret og uprøvet spillertrup. Jeg er bevidst om, hvordan det er, jeg gerne vil ses. Altså, jeg vil gerne have, at spillerne har en opfattelse af, at jeg er professionel omkring mit job. Altså, at de kan mærke, at et eller andet sted, der er en professionel en gang her. Altså den del, og det vil også sige, at jeg også er tydelig omkring nogle ting. At jeg, fordi det tror jeg ligesom det er det rigtige også, at spillerne er afklaret med, hvor er det, at de har deres cheftræner. Okay, jeg er selvfølgelig træt. Ja, du så meget slidt ud her til sidst i kampen, ikke? Og det har også været et hårdt program. Nu må vi se. Men jeg har ikke lagt mig fast på holdet endnu. Nu træner vi bare på det og ser. Ikke? Dem, der starter med at få gul på, det er Dennis, det er Jens, det er Thor, det er Frank. Jeg har jo enorm omsorg på et professionelt plan. Altså et fodboldomsorg har jeg jo for alle spillere. Også dem, der ikke spiller. Og det er jo et sted at prøve at gøre ham så god som overhovedet muligt. Robert, stik venstre fod tilbage, hold den her, og så hold ham væk med armen, ikke? Så er du forberedt. Du er lidt for uforberedt på den der, det er derfor, du slår dig. Jeg vil gerne have lidt mere af det og det for dig, og du skal måske prøve at gøre det og det. Sådan så, at de får en fornemmelse af, at de er set, og at de også får en opmærksomhed inden for cheftræneren. Forbered dig. Eller generelt fra trænerstaben. Glimrende, Robert. Om det er nummer 1, 2 eller 23, 24, det er helt lige meget for mig. Op igen, Robert. Kom, glimrende. Alle skal føle sig værdsat, og de skal føle sig værdsat ved at blive behandlet ordentligt. Generelt. Ikke kun af mig, men os alle sammen. Well done, Eddie. Gennem den adfærd, jeg har, håber jeg bare, at jeg ikke gør noget for, at de ikke trives i hvert fald. Danny? Nu kan jeg selv godt lide Jesper. Jeg føler også, at han er vældig. Og det er svært i en truppe, hvor du har 3-24 mand. Er du okay? Helt klar? Ja. Okay.
går det godt? Og så siger man måske, ja, men jeg har det ikke så godt. Nå, så du må få tjekket det ind, og jeg håber, det bliver bedre, for vi har kamp her om ikke så længe. Og så får man en sludder for en sladder, og det giver, tror jeg, spilleren lige en lille boost. Bare spiller. Ansvaret for at skabe de sportslige resultater har sportschef Peter Knudsen. Det var ham, der hentede Jesper Sørensen til klubben forrige sommer. Det var jo en ung, ambitiøs træner med en fremadrettet spillestil og noget ungdommelig ledelse. Og det synes jeg egentlig, han har klaret rigtig godt. Jeg er jo taknemmelig for, at de så mig som cheftræner og har givet mig muligheden der, når det nu er det, jeg rigtig gerne vil. Og den har jeg da virkelig forsøgt at gøre alt, hvad jeg kunne for at betale den tillid tilbage. Ikke? Vi holder også fri søndag, så der er fri søndag mandag, så ved I det bare. Det er et stykke tid siden, vi har haft en fridag ekstra. Det betyder også, at der vil være god tid til at komme sig efter i morgen. Man skal bare have alt i morgen. Man skal bare have det hele i morgen. Ja, nogle gange kan det også godt være, at spillere har behov for ligesom at få snakket om andre ting i livet end lige rent fodbold. Det er man også parat til. Men jeg har det sådan, for mig er det ikke noget, jeg opsøger, og ligesom at vide, hvad der sker, hvis ikke ligesom også selv spilleren ligesom har et behov for det. Lad være at gå og tænke over alt muligt lort, der ikke har noget med noget at gøre. Ikke? Som for eksempel? Ja, men hvordan det kunne have været, og hvordan det kunne have gået, og hvordan alt muligt skulle have været, og alt sådan noget. Ikke? Ja, få det ud af verden. Ja. Når vi er her, så fylder jeg en del. Og når de går herfra, så opsøger jeg ikke spillerne ret meget. Vi orienterer dem om mad, om søvnvaner, om væske og så videre. Alt, hvad der er hensigtsmæssigt, og hvordan det er hensigtsmæssigt. Men vi gør ikke noget for at tjekke det. Ja, Jørgen, du må lige vente lidt. Jamen, det er helt i orden. Ja. Omsorg eller ej, så skal Jesper Sørensen nu have sat navn på de 11 spillere, der skal starte inde mod OB. SK, CS, CS, BD. Er ikke sådan der? Sammen med assistenttræneren Anders Gerber har Jesper Sørensen nu taget sit valg. Det betyder også, at han har valgt, hvilke spillere, der ikke skal være med i truppen til kampen. Så har jeg jo en rolle, hvor jeg måske nogle gange brister en ung mands drømme og forhåbninger. Det gør jeg måske ofte i virkeligheden. Og de har nok svært ved at se, at jeg gør det med kærlighed til dem. Og det er jo der, hvor man er nødt til at finde et eller andet tillidsforhold med spillerne. Vent lige lidt. Nå, hvad så du? Jeg synes, det er vigtigt, at det er mig, der giver de skuffelser ud. Du havde så god en træning dagen for Randers. Jeg håber, at du slipper det lidt mere i kampen, altså. Det er som om, du lægger lidt for store bånd på dig selv. Du tager ikke bare turen ned forbi. Ligesom du gjorde, du spillede over for Frans dagen før. Smid forbi ham. Der sker ikke en skid, hvis du mislykkes. Ja? Det må du godt slippe noget mere af det der, Sune. Ja. Fordi du har det sgu i dig. Ja. Men du er ikke med i morgen, så altså. Du så heller ikke helt fri ud i bevægelserne derude, og så må du bare til at blive frisk til den sidste. Ja, da. Ja. Årsagen er altid, at vores trænernes vurdering, min vurdering, er, at det er 11 spillere, der passer bedst på den opgave, der ligger. Sådan er det altid. Så en person ser sådan her ud, og den anden person har den bare sådan her. Inden om den anden, inden den sættes på det fjerde håndled. Målet er, at alle herinde så hurtigt som muligt kommer fri fra hinanden. Vi har det! Hvad skal der til for at få succes i den her øvelse? Vi skal have hjælp af Thomasberg. Der er noget med at få noget hjælp måske? En af trænerne på kurset er Glenn Riddersholm fra Superligaens suveræne førerhold FC Midtjylland. Han er en af de nyskabende og nytænkende Superliga-trænere, hvad angår ledelsesstil. Vi har meget nære relationer, vi arbejder med adfærdsprofiler, vi arbejder meget med det psykologiske, vi arbejder meget med det nære. Jeg interesserer mig utrolig meget for ikke bare fodboldspillere, men også mennesket bag fodboldspillere. I den tid, hvor jeg har været på forskellige kurser, P-kurser osv., så bliver man præsenteret for meget ledelse og ledelsesteorier osv. Jeg synes, det kan være udmærket at blive præsenteret for det. Men jeg er den, som jeg er. Og så prøver jeg ellers at være så ægte, som jeg kan. Fordi det tror jeg mest på. Jeg er meget bevidst om, hvordan jeg skal agere over for de mennesker, jeg har ansvar for.
OB's hold. Lidt anderledes, end hvad vi har forventet, lidt anderledes end sidste gang. Fordi det handler også om troværdighed. Det handler om, at man gør det, man siger, og man er den, man er. Og det kan en gruppe af mennesker, du står i spidsen for, lynhurtigt mærke, hvis du spiller en rolle, eller hvis ikke du er autentisk. Jeg ved ikke, hvor meget der skal til derude af. Men det, der skal til, det kommer med. Det gør vi. Så sætter vi foden ned herude af. Og så er det med at komme ind under her. Okay. Og bare for lige at præcisere det. Så rykker vi med over, selvfølgelig, og så rykker vi ned modsat. Så lader vi vingebakken modsat stå. På kampdagen er der meget andet end det fodboldmæssige, som Jesper Sørensen også skal tage sig af. Hvordan ser det ud med friskheden? Ja, det er nok noget, vi først får besked om sent i kampen. Jeg plejer at sige, at sådan en kamp her, det er sådan en 2 timers kogevask, hvor man slutter de sidste 10 minutter til et kvarter i centrifugen. Hvis vi skal give os selv gode argumenter om, at vi skal kunne klare den i den her sæson her, så er det klart, så må vi ikke tabe 2 i dag. Nej, det er ikke klart. Ja, tak lige meget. Vi må jo sige, at det ikke er nogen kunst at holde med dem, som vinder tit, og være stolte over at stå ved, hvem vi er, når vi vinder. Men det er jo straks sværere, når man har det svært pointmæssigt, og man taber kampe indimellem. Den her. Goddag. Tak skal du have. Du er pænt af dig. Kan du lykke med? Ja, tak. Ja, tak. Hej Mikkelsen. Godt at se dig. Har du det godt? Men stadig skal der være plads til et gensynsmøde. Hvordan går det med det derovre? Det går ret fint til. Nå, Jesper. God kamp, ja. Det er jo det færdige produkt, vi sender ud på banen nu her om lidt. Det er det, der skal være klar, og det skal være godt. Og hvis ikke det fungerer, som den, der ser på det, ønsker det, så vil den, der ser på det, synes, at jeg er dårlig som træner. God kamp. Når Jesper Sørensen går på banen til kampstart, så ændrer jobbet som cheftræner karakter. Væk er den rolige og velovervejede hverdag, og frem kommer en hektisk atmosfære og en kamp om 3 point. Nu er det spillerne, der skal præstere og lukrere på det arbejde, som trænerstaben med Jesper Sørensen i spidsen har leveret de sidste 2 dage. Selv er Jesper Sørensen klar på sidelinjen, men uden dagligdagens muligheder for at præge spillerne. Udover at man kan gøre sit hjemmearbejde ordentligt med at lave en rigtig god opstart og bruge pauserne rigtig, rigtig godt osv., så når du står derude, så det eneste, du næsten kan kommunikere med, det er jo kropssprog. Og er der noget, der bliver påvirket af ens kropssprog af, så det er følelser. Det er følelserne, der spiller ind. Jeg tror ikke, at jeg er sådan en emotionel rutsjebanefører der. Det håber jeg ikke, at spillerne oplever. Det tror jeg heller ikke, at de gør. Jeg tror, at de har et ret godt billede af, hvordan jeg reagerer, men selvfølgelig også nogle gange så afviger jeg fra det. Jesper Sørensen og Silkeborg har været igennem et hårdt efterår og kommer i slutningen af første halvleg bagud med 1-0. Resultaterne har ikke været, som oprykkerne håbede, og så vil der nærmest automatisk blive stillet spørgsmålstegn ved cheftræneren. Når vi taler fyringstrusler, så synes jeg, det er vigtigt, at man selvfølgelig kigger på det materiale, træneren har til rådighed, og det, der omgiver dem i klubben generelt. Man kan sammenligne med FC Vestsjælland, da de rykkede op. Kurt Andersen lagde en hel masse penge til at hente store profiler. Der har Jesper Sørensen ikke fået det samme arbejde med. Han står som ny træner, men stadigvæk som en af de mest rutinerede i hele klubben. Men da spørgsmålene om Jesper Sørensens rolle og ansvar for Silkeborgs præstationer første gang ramte aviserne i efteråret, så tog Glenn Riddersholm sin trænerkollega i forsvar. Isoleret set på det, Silkeborg havde præsteret, inden jeg sagde det, jamen, så set med fodboldmæssige briller og med det fagudtryk, som jeg synes, at der var tydeligt at se hos Silkeborg, så kunne jeg ikke se, at med det potentiale og det materiale, han rådede over ude i Silkeborg, at han skulle kunne gøre det meget bedre. Det var egentlig befriende nok, kan man sige. Altså, jeg skrev også en sms til ham og skrev, at jeg var glad for det. Det er Jesper Sørensen, som alle hoveder bliver rettet imod, hvis ikke det lykkes Silkeborg at vinde. Siden pokalkampen mod Randers for 3 dage siden har han arbejdet hårdt for at få holdet klar til kamp. Men det arbejde betyder forsvindende lidt for tilskuere, tv-seere og sponsorer.
For mange af dem er det resultatet, det hele handler om. Jeg synes ikke, presset på en træner i Superligaen er blevet for stort, men det er stort. Der synes jeg jo, at det er op til klubberne selv at regulere. Det er også op til træneren selv at sige fra. Det er jo bare en del af de betingelser, som vi arbejder under, og det kan man jo ikke ændre. Så nej, det synes jeg ikke, det er. Altså, det er vigtigt at sætte grænser. Det er vigtigt at sætte grænser over for spillerne. Også i forhold til, hvad er det man selv, hvad er det for grænser, man selv sætter over for sig selv. OB-træner Kent Nielsen har også prøvet, hvordan cheftrænerjobbet kan blive en turbulent omgang. Efter en oprykning og en række gode år i AC Horsens, skiftede han i januar 2009 til storklubben Brøndby. Det var i en periode, hvor vi i rigtig mange situationer var lige ved. Og så der man ligesom står og ligesom at nu skulle de gode resultater gerne lige falde ud til din fordel, så faldt de en imod. Men dårlige resultater satte en stopper for det samarbejde 15 måneder senere. Jeg vil selvfølgelig gerne have succes. Også fordi jeg i hvert fald den måde, jeg træner på, lægger alt, hvad jeg har i det. Altså alle følelser, al tankevirksomhed. Jeg planlægger minutiøst efter fodbolden, og hvordan vi gør det bedst muligt, optimerer bedst muligt. Derfor er det også hårdt nu, når vi har gået i en lang periode og ikke har fået den her succes. Hvordan kan vi forvente det her? Se, kan vi gøre noget taktisk, for at vi kan få et endnu større pres med OB's mål? Hvad kan vi gøre for at få scoret et mål her? Målene udebliver, og Silkeborg taber kampen mod OB. Vi kommer fra en hård pokalkamp, hvor vi har spillet 120 minutter, og spillerne i virkeligheden dominerer den sidste halve time. Fysisk lægger alt, hvad de har, mentalt lægger alt, hvad de har. Taktisk gør spillet, som vi har aftalt på forhånd, jamen, så synes jeg ikke, at der er så meget at stå og hælde ud over dem. Så er det da nemt at sige til en spiller, hvad fanden du ikke scorede der. Du sidder og hænger med hovedet, Robert. Og sådan er det jo. Sådan er det jo. At vi har brændt chancer før din, det gør jo ikke din værre. Vel? Nu må man lære at leve med en ung knægt. Men vi havde vores muligheder, og vi fik ikke taget dem. Og minder noget om noget, vi har set før. Der er lidt chance af den ene ende, der er lidt chance af den anden ende, og så vipper det bare ud den vej hver gang. Vi gør ikke det rigtige i de der situationer. Efter den turbulente tid i Brøndby fik Kent Nielsen en ny chance som cheftræner. Denne gang i OB. Det bliver ikke den sidste, du brænder med, men du skal også nok skrue en bare roligt. Ja. 3 år senere, i 2014, var han dansk mester. Hvis jeg gør det samme igen i en anden klub, så tror jeg da ikke på, at resultaterne vil blive altså på samme niveau. Det er ikke sådan, at man bare kan lave noget struktur. Der er en vinderformel. Hvis jeg gør det her, jamen, så vinder man. Nej, altså. Det er en, der har det lidt svært i øjeblikket. Nej, men jeg skal da lige synge den her. Fremtidens Superliga-træner kommer til at kæmpe med mange af de samme opgaver som Jesper Sørensen. Og måske bliver kampen for at opnå succes i endnu højere grad en kamp på alt det, der ikke handler om fodbold. Du skal kunne dit håndværk, du skal være fagligt dygtig. Og så tror jeg på, at fremtidens træner han kan læse, ikke kun spillet inden for linjerne, men i særdeleshed også læse spillet uden for linjerne. Jeg tror, vi får nogle dygtigere ledere at se. Nogen, som har en holdning til ledelse. Nogen, som ved, hvad de vil med menneskene, og ikke bare fodboldspillerne. Succes det er noget, man danner grundlag for at få i hverdagen. Så kan det godt være, at der er nogen, der får nogle succeser, selvom de måske går på nogle kompromiser og sådan noget i hverdagen. Men jeg tror bare ikke, det danner baggrund og grundlag for langvarige succeser. I sidste ende bliver trænerne dog målt på én ting. Resultaterne på banen. Og da Silkeborg ugen efter også taber efterårets sidste kamp med 1-0 i Brøndby, så blev Jesper Sørensen fyret som cheftræner. Det synes jeg var forkert i forhold til den strategi, klubben har lagt, og i forhold til det, klubben gerne vil fremadrettet. Jeg sidder med følelsen af, at jeg gjorde det på den måde, som jeg mener er rigtig. Og også, at jeg gjorde mit bedste. Helt klart. Min måde at behandle spillerne på, min måde at takle og håndtere spillet på, og den måde, vi gerne vil gribe tingene an på. Der har jeg holdt mig til det, jeg gerne ville. Og selvfølgelig har jeg ændret mig undervejs, men ændringer, hvor jeg mener, at det var rigtigt. Men succesen udeblev i Jesper Sørensens første møde med Superligaen som cheftræner. Jeg synes, at kampen var god, og jeg synes ikke, at den var forgæves på nogen måde. Så jeg vil sige, hvis jeg var klubdirektør og skulle ansætte en træner, og jeg skulle vælge mellem en dygtig træner og en heldig træner, så ville jeg tage den sidste. Hvad vil du helst være? Jeg vil helst være en dygtig træner. Hvorfor? Fordi heldig løber ud.